Ulver i maven, når man skal op ad. Jo, 1 liter. Kan du godt op? Rigtig? Det kan jeg godt. Det er sket før i verdenssituationen. Jeg skal ikke køre bag ved ham der. Cirka 2 gange om ugen. Cirka en gang om dagen. Nej, jeg skal bare pisse. Rent ernæringsmæssigt, så er det jo bedre at drikke en øl end sodavand. Ja, det der Cola Zero, det kan man bare ikke køre på. Man får så ondt i maven af det. Det er ikke engang løgn. Fremad. Fremad. Lige et øjeblik. Udenom. Stop her. Udenom. Udenom. Kan vi komme nu? Ja, det går lige. Hvor er du vel med ned over skrænten, Jens? Ja, det er ikke pænt. Undskyld. Okay, kom nu. Jeg ved ikke om det er... Jeg er ikke på brugt her, eller noget. Siger du bare? Ja, tak. Perfekt. 2 defekts. Så det er jo bare fedt.